En af livets store beslutninger, det er at vælge sin plads i sådan en holdbus her. Hvordan valgte du den? Jeg vælger ikke plads. Jeg tager bare den, jeg vil have. Kom. Men hvorfor har du så valgt lige ved siden af William? Det tænker jeg lidt frivilligt. Jeg synes, at jeg kan tage over, når han stopper til sommer. Jeg holder længere end dig i det her klub, jeg kan tage dig.